HTX News! Velkommen til HTX News. Jeg er Kira Louise. Jeg har en reporter ude til et af de events, der sker omkring Søren Kierkegaards fødselsdag. Jeg står foran Valby Bibliotek sammen med en gruppe unge, som har været inde og se et teaterstykke om Søren Kierkegaard. Hvorfor var du inde og se det her teaterstykke om Søren Kierkegaard i dag? Jeg synes, at Søren Kierkegaard var en meget interessant mand, og han har lavet en masse spændende værker, som blandt andet Elfenætter. Spændende. Hvad synes du om selve teaterstykke om Søren Kierkegaard? Jo, men jeg synes, det var godt. Det var meget inspirerende, og det var en ny måde at se noget om Søren Kierkegaard. Kan du anbefale det her teaterstykke og generelt den her kampagne om Søren Kierkegaard til andre? Det vil jeg da mene. Jeg synes, det er rigtig fedt at lære om. Jeg synes, det er rigtig fedt, at man kan lære om de her gamle danskere. Så vil jeg sige, det er også noget, ens dansklærer vil sætte lidt pris på. Ja. Det var her fra Valby Bibliotek og tilbage til studiet. Det var alt for HTX News. På gensyn. HTX News!